Vi skal snakke Argopost P3. Argopost P3, for det man styrer, det er man selv. Mads, hvorfor skal vi tale om det her P3-drev i dag? Det skal jo, fordi det er et ret fedt produkt med en masse fede features i. Hvis man skal have styret servomotor på sine maskiner, så kunne det godt være vejen at gå og bruge den her. Altså helt basic. Den hedder P3, som måske ikke er verdens bedste navn. Jo, for der er jo 3 akser i, eller hvad? Ja, man kan få den i forskellige konfigurationer, hvor den kan styre 1, 2 eller 3 servomotorer. Men den hedder altid P3? Den hedder altid P3, okay. Selvom den kun styrer 1 servomotor. Okay, så der er ikke noget klassisk P1 og debat P2, eller hvad det hedder? Nej, okay. Det er altid P3. Unge med de unge. Altså jeg ved, at der er noget hernede, der er mere spændende. Det er jo for eksempel, hvordan man kan tilslutte power på den. Jeg har hørt nogle rygter om, at den kan køre fra 110 volt til 480 volt. Yes. 1 og 3 faser. Så har vi måske også noget med en bremsemodstand her. Man kan bestemme, om man vil have med eller ej, fordi det er sådan et konfigurationsprodukt, så man vælger sådan en konfigurator, hvad man vil have med af dippedutter på det her, og så får man det, som man gerne vil have. Mads, hvorfor er der så mange huller og stik og sager her? Jeps, der er lidt forskellige ting, man kan plugge ind i her. Som så mange andre af vores remote-produkter her, så er den jo med PowerLink her i, og det er lækkert lavet med 2 porte, så man kan daisy-chain, det vil sige køre over til det næste servodrev, eller hvad det nu end skulle være. Kamera. IO'er. Så er der sådan en lille gul en der. Det vil sige, der er indbygget STO i, så Safe Talk Off, det kan den godt håndtere native. Det findes også i en mere avanceret udgave til Safe Motion, der understøtter en stor palet af safety-funktioner. Vi tager lige hatten af her. Du har taget en motor med? Ja, det har jeg. Ideen er, at hvis du for eksempel har hybridkabel som det her, så har du power og encoder i et kabel. Det vil sige, at du sætter powerstikket i, og så sætter du encoderstikket i her. Klik. Og hvad så med motorparametrene? Hvor skal de indtastes henne? I sådan en papirformat. Nej. Der er vi jo så heldige, at der er EEPROM i motorerne, så det bliver uploadet automatisk, når det booter. Og det har vi en anden video på, så vi snakker mere om det. Som man kan se, så er det her jo 2-akset P3-drev. Der er akse 1 og akse 2 her. Hvis det har været 3 akser, så er der selvfølgelig sædestik i her. Til gengæld er der også sådan en blendplade her. Der kan man proppe IO-moduler i. Der er forskellige funktionsmoduler. Det kan være digitale IO'er eller specielle encoder-interfaces. Det kan være resolver eller inkremental encoder, i stedet for den native indbygget her, der altid er med. En lidt speciel funktion ved det her IO-modul er, at det er lynhurtigt. Servoloopet i sådan et drev her, det kører 50 mikrosekunder opdateringstid, og det kan du også opdatere IO'erne med. Så det vil sige, at med 50 mikrosekunders nøjagtighed eller reaktionstid, kan du enten sætte eller resætte en udgang for eksempel, eller læse en encoder engang, eller hvad man nu har brug for. Hvad med monteringen af den? Skal den altid sidde inde i elskabet sådan her? Ja, den skal bare lige have noget silikon, og så trykker man den ind i siden, så kører det. Nej, det er faktisk lidt unikt ved det her produkt, det er, at du kan montere det i alle orienteringer. Der er ingen regler. Det kan være sådan her, eller sådan her, eller sådan her, hvad du har brug for og kan lide. Jeg ved godt, de fleste monterer dem jo på grundpladen lodret, for det er sådan, vi bygger eltavler. Men der kan jo også være maskiner, hvor man gerne vil have nogle flade tavler, for eksempel hvis de sidder oven på maskinen, hvis der skal gøres rent om aftenen eller noget. Så er det måske meget rart, man kan sætte drevene på den her led, så kan tavlerne blive markant lavere. Jeg kan også lige byde ind med en lille lækker detalje over i Automation Studio, når man bruger det her produkt. Fordi du behøver faktisk ikke indsætte det her. Den har jo selvfølgelig et nummer, helt specifik kode for det her unikke drev. Ja, det er noget med, hvor mange ampere det er på og alt sådan noget. Præcis. Ja. Men i Automation Studio er det bare set som sådan en generisk drev, du bare kan indsætte. Og så har den bare de parametre, den nu har. Så man behøver ikke sådan skal kode hele den her lange konfigurationsnøgle ind i Automation Studio. Man vælger bare generisk Argopost drev, og så bruger man det. Så hvis du nu har lavet et projekt med et, lad os sige, 4 amperes drev, og du finder ud af, at du skal bruge et 8 amperes, så skal du faktisk ikke rigtig lave med dit program. Nej, eller hvis jeg har en maskine, hvor jeg siger, at den ene den kører 220 volt, fordi det er til Europa, den kører 400 volt til USA, så skal jeg heller ikke ændre noget kode. En anden lille detalje, det er der nok nogen, der kender, hvis man skal lave maskiner, der skal køre en stikprop på kontoret, så er der noget med lækstrøm og servodrev, der ikke sådan er helt i bedste familie. Der tilbyder vi, at man kan få det, der hedder et low leakage filter. Det vil sige et netfilter, der har 0 mA lækstrøm, og så fjerner man den her IT-jumper på drevet, så går drevet også ned og har en utrolig lav lækstrøm, tæt på 0 mA. Trade-offen er, at den maksimale kabellængde for hele drevet, det vil sige, hvis det er 3 akser, så er det jo summen af 3 motorkabler, maks må være 5 meter. Men hvis det er en lille maskine, er det sjældent et problem. Fordelen er så kan du køre den på et almindeligt stikprop på et kontor, hvor der sidder et HPFI-relæ foran. Det var sådan en lille hurtig gennemgang af den her. Man kan sige størrelsesmæssigt får man jo ret meget styring på meget lidt plads. Ja, det er et af fordelene ved det her produkt, det er, at det optager ikke så meget plads i tavlen.